Здравствуйте. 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 Kom afsted, løb, Tris! Rolig, rolig, rolig! Ja! Godt fuld op, Alex! Fæsse! Kom ned, hvem hjælper? Igen, kom Alec med ind på midten. Godt spillet. Kom med igen, Tvist. Kom videre. Samle Aspo. Kom, PSV. Kom med, Nick. Kom med. Op igen! Videre! Ja! Hvad er det her? Flot, Jonathan! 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 Ja, hvad er okay, jeg fik heller ikke det pæneste. Sådan, ja! Ja! BSV! Gutter! Bare pres! Aggressiv, Jon! Godt det der, Jona! Rigtigt. Godt spillet, Jona. Du er nærmest, Tvist. Du er nærmest. Vi ved. Vi ved. Samle Aspo. Ind i banen, Aspo, betyder det. Kommer der, Aspo. Kommer der. På 13'eren. Det er godt, du er derude, Karl Johan. Kom hjælpe, Alec. Igen! Ej, var det flot, Nick! Rigtig godt brudt, Nikolaj! Tak! Fuck! Paul er klar! Fuck! Dommer næste gang! Så Magnus skulle lige være med. Åh, Aspo, linje! Linje! Hvor lang var kampen? Det var 2 gange 10. 2 gange 10. Kom, Tvist! Altså, så én kamp er mindre end også. Nick, bare bliv ved her med ham! Fuck! Dommer! På Paul! Har du lige på bånd? Jo. Så skal vi i hvert fald ikke sætte musik på. Godt taget, gør Johan! Jeg har en rolig. Det er en fed rolig ude på. Det er nok, lige hvor vi er! Det er nok den fedeste måde at leve ind på. Ikke alt det der. Og heller ikke det der, hvor man kommer ud og bare græsser endnu. Korsen. Ud af! Gå med, Mørk! Gå med! Sprint! Kom igen! Men Mørk, du kan godt se! Vi vil Mørk! Fortsæt! Det er overhovedet, gutter! Nærmest, det lægger pres! Kom. Igen, P! Og dig også. Kom afsted igen, Paul! Næste gang, dommer! Samle, Mørk!
Ja, godt høj, Kai Johan! Den vej væk fra ham. Kom bare, Poul! Kom bare! Tvist og Alec, ikke oven i hinanden! Ja. Godt, P. Godt overblik! Tvist! Gør dig fri! Afsted, Poul! Afsted! Vivi, kom med! Ja, udmærket! Godt første gang hjem! Gutter, rolig! Behøver ikke gå hurtigt! Kom med, Poul! Kom med, Poul! Ja. Godt forsøg, Alec! Hjem! Deltager lige i spillet. Lidt langt frem, der måske. Ind i banen, lad os bruge! Mand. Tættere på og følg med ham. Rigtigt. Vær med, Spru. Følg med på rigtig side, Fest. Vær der, P. Morten, opmærksomhed! Ja, selvfølgelig, Benny. Tag turen, mand! Selvfølgelig! Hold af dig! Hold af dig! Glimmer det ellers! Vi gør det! Videre! Mener mere! Godt, Benny. Vi ved! Vi ved, kom! Godt, Benny. Det er fremragende arbejde! M! Venstre. Følg med, Bøvi, kom! Sådan der, kom igen! Sådan! Alex! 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 Alex!
Nej, jo, jo, på, find one! Kom tilbage, løb! Følg med, P, kom! Vent, Mørk! Vent! Nej, Johan! Nej, du er med, mand!